Nå. Så må I klippe i det og tage vores grin og latter og alle de her. Det ved jeg ikke rigtig. Nå. Ja, du kan spørge. Okay, vi vil egentlig spørge, om du er for eller imod vielse af homoseksuelle. Ja, og jeg er for. Jamen, jeg kunne begrunde det lidt, Signe. Ja. Jeg synes, at vielsen er en fejring af kærligheden, først og fremmest. Jeg ser ikke vielsen som sådan en stadfæstelse af naturens orden, som jeg kan høre andre siger. Og godt nok findes der i vielsesritualet, som I måske ved, en tekst fra skabelsen, hvor der står, at så skabte Gud mennesket, som mand og kvinde skabte han dem, og han velsignede dem. Og der er rigtig mange, der så siger, fordi den tekst er med i vielsesritualet, fordi det er den tekst, hele vores Bibel starter med og grunder på, så er det den eneste rigtige måde at leve sammen på. Og jeg tænker, det er ikke det, vielsen handler om. Det handler ikke om, at vi skal ind og bekræfte skabelsesorden, eller finde ud af, hvad naturens rigtige, egentlige mening med det hele er. Vielsen handler om, at vi fejrer to mennesker, der lever sammen, og gerne vil binde sig til hinanden, og love at blive sammen, stille sig frem for alle vennerne, og gøre det offentligt og stort. Og jeg synes, hvis man ser sådan på vielsen, så kan man jo sagtens komme som 2 kvinder og 2 mænd og fejre den. Men hvis man ser vielsen som en forlængelse af første Mosebog, at nu skal mand og kvinde leve sammen, det er den eneste ordning, for det står der, og de skal føde børn, det står der jo lige bagefter, og så skal de blive mangfoldige. Hvis man ligesom ser vielsen i det lys, så er det jo mange, må sige, så kan vi ikke. Så noget af mit svar bunder også på, hvordan tror jeg, man læser Bibelen. Ja. Og jeg læser den altså ikke som en videnskabelig beretning om, hvordan naturens orden er. Men jeg læser den som en historie om, en fortælling om, at Gud har været med lige fra starten. Og jeg tror også, han har skabt alt. Bare ikke som det står på side 1 og side 2 i Bibelen. Fordi videnskaben har fundet noget andet siden. Og det rokker jo ved mange åbninger for, at det, der står i Bibelen, ikke skal tages lige så bogstaveligt alt sammen, som nogen gør. Ja. Jamen, det kan ikke være utydeligt i håndskrift, jo. Åh, du sød, Signe. Altså, hvad er din holdning til, at der er andre, der er for og imod? Så må vi jo tage den debat. Og det bekræfter jo og viser, at folkekirken, altså den danske folkekirke, er sådan en kæmpe stor vifte af holdninger. Og vi er alle sammen præster i den samme kirke. Og jer, der bliver konfirmeret og kommer i kirke til forskellige lejligheder, I vil møde forskellige præster. Og så kan man jo så vælge nogen fra og nogen til. Og der er jo nogen, der har valgt kirken fra, efter at homoseksualitet blev indlemmet på den måde, man kunne blive gift. Så var der nogen, der sagde, altså ikke præster, men det var der også præster, men også helt almindelige mennesker, der havde sagt, nej, så vil vi ikke være der længere. Og så kan man så finde en anden kirke uden for folkekirken, og så er der andre, der bare kan sige, vi tager så i Karlslund Strandkirke, for det står vi indenfor, der søger vi hen, fordi de har noget, vi også godt kan lide at høre. Og andre siger, vi tager hellere i Solrød Strandkirke, fordi der læser de tingene på en anden måde, har en anden fortolkning af troen. Ja. Men hvis jeg lige må sige noget, så kan jeg sige, at indimellem bliver der sagt nogle frygteligt sårende ting, synes jeg. Fra kristne præster eller menighedsrådsformænd, eller hvad det nu kan være, mod homoseksuelle. Og der bliver jeg super, hvis man kan sige så. Ja. Den lidt barnligt sur. Jeg bliver vred, Ja, det kan ikke være bekendt. Ja.
Yes. Altså, hvad synes du om den lovgivning, der er nu, tror jeg, det står? Ja, så der må I tænke på den nye Ja. lovgivning. Ja. Den synes jeg er fin. Så det synes jeg, så nu kan vi rumme både det ene par og det andet par. Og det kunne vi jo ikke før. Fordi det har længe heddet sig, at kirken vil ikke. Man kan ikke blive viet i kirken, og så gav man lidt kirkens skyld, men kirken kunne faktisk ikke. Men vi havde ikke en borgerlig myndighed til det. Det fik vi først ved den lov, det var jeg egentlig glad for. Ja. Hvad er din holdning til at forbyde at snakke om homoseksuelle over for mindreårige? Ja, det kommer lidt af, at over i Rusland, der har man den nye lov der, hvor det bliver kaldt som utraditionel propaganda, hvis man kan sige sådan. Ja. Det synes jeg er dybt kritisabelt. Altså, at man går ind og siger, det her må vi ikke snakke om. Og jeg tror, det er fordi, man er bange for, at så sidder der hvis det er børn, hvad siger vi, 12-årige, eller jeg ved ikke, hvad alder man kunne finde på. Ja, omkring teenageårene. Ja, så kunne der nemlig sidde, lad os sige en dreng på os med en pige, det er jo lige meget, og have noget inde i sig selv, hun ikke helt kan takle. Det er egentlig lidt mærkeligt, tænker pigen. Jeg er egentlig mest glad for mine veninder, og måske er jeg lidt forelsket i, jeg ved ikke, hvad de hedder, i Sovjetunionen. Og så bliver det forbudt at tale om det. Og så lader man jo hende fuldstændig i stikken. Og jeg tror, det man håber i Rusland, det er jo sådan lidt diktatorisk, hvis vi ikke taler om det, så forsvinder det bare. Og hvis vi ikke taler om det, så er der i hvert fald ikke nogen, der finder ud af, man kan også være til mænd, det tror jeg vil prøve. Det er ligesom om, de er bange for, at der kommer endnu flere homoseksuelle ved at tale åbent om det. Ja. Og jeg tror da ikke, det er sådan, at man får en god idé at tænke, det kunne da også være sjovt at være homoseksuel. Det er jo noget, man ligesom har dybt inde i sig. Og hvis man først har det, og hele landet helt op fra toppen af, siger, det er forbudt, det taler vi ikke om, og vi skal endelig ikke have nogen til at forstå, at det er en god og ordentlig ting, og vi skal i hvert fald ikke hjælpe dem, og vi skal bare lægge låg på. Det er det dummeste, man kan gøre i mine øjne. Og det er også uden omsorg for de nu snakker vi så om børn og unge, der sidder og prøver at forstå dem selv og deres seksualitet og deres krop og deres følelser, og synes, det er mærkeligt, de er ikke helt ligesom de andre, tænker de måske. Jeg er da ikke helt ligesom de andre på den og den måde. Og så lader man dem fuldstændig stikken, så de jo enten bliver meget ulykkelige, eller også så gifter de sig med manden gifter sig med en kvinde, fordi det skal han jo, og så bliver det et ulykkeligt ægteskab, fordi han i virkeligheden er homoseksuel. Ja. Ja. Synes du, det er en god tradition? Synes du, det er en god tradition at bryde, eller skulle vi ikke have gjort det? Altså hvad tænker du på? Til den nye lov i hvert fald. Ja, skulle vi have ladet være med at indføre den nye lov? Ja. Skulle vi være blevet ved det gamle? Ja. Man kan sige, jeg tror, der var mange homoseksuelle, som sagde, eller siger, eller er kristne, og var kede af, at lige når det kom til deres ægteskab, så kunne de kun gå på rådhuset hos borgmesteren. Først, så kunne de så i den gamle lov jo bagefter komme hen i kirken og få det, der hedder en kirkelig velsignelse, som minder meget om et bryllup. Men de var kede af ikke at kunne sige, vi er jo kristne, vi vil jo gerne, ligesom alle vores andre venner og familie og naboer, kunne gøre det hele i kirken, altså både have den borgerlige del og den velsignede kristne del. Og det hensyn, altså at sige, nu kan I også være med på fuld fod som os andre. Det hensyn, synes jeg er vigtigt. Ja. Så har vi egentlig ikke. Ja, det var vel det. Okay. Ja. Jeg havde lige en ting. Godt, Mads. Ja. Altså, når det nu også er den danske folkekirke, og vi kalder den også folkekirke, kan man så også være bekendt på den måde at lukke visse befolkningsmedlemmer ude af kirken egentlig? Hvad synes du om det? Nej, det er netop det, man ikke kan. Og så er det, at jeg ved, at dem, der siger, at de er imod vielse af homoseksuelle i kirken, de siger så bagefter i sammensætningen, vi lukker dem heller ikke ude. De kan få lige så mange velsignelser og omsorg og sjælesorg og kærlighed og være med i alt og så videre, så videre. Det er kun lige der, hvor man går ind og siger, at nu er det en vielse på lige fod med andre almindelige vielser. Ja.
Og så siger de, det er ikke at lukke dem ude. Det er bare, at vi står på Bibels grund, og bliver nødt til at blive på den. Men vi favner dem og elsker dem, og mange af dem siger, at min bedste ven er homoseksuel. Og det vil sige, hvilket sikkert er rigtigt nok. Det vil sige, der er bare en trosforskel et sted, eller en tolkning af Bibelen, tror jeg egentlig bedst, man kan sige. Men jeg synes bare, det er så vigtigt ikke at lukke nogen ud. Nu kom dem før jeg havde handlet om selvmord, og de jo også var bange, eller de var ikke bange for, men de spurgte til, kunne man finde på at fordømme en, der havde begået selvmord? Man kunne sige, nu er jeg vedkommende så død, men så kunne man jo stå i hans eftermæle og sige, det var også for dårligt, og sikken en synder han er. Og det er jo også at lukke ude, ikke? Og hans familie ryger jo næsten også ud af det kærlige omsorgsfulde fællesskab, ikke? Ja. Der kan man jo også sige, at vores emne på en måde også hænger sammen med selvmordsemnet på en vis baggrund med, at hvis man i Rusland på den måde lukker ned for informationer om det, så kan det til sidst ende med selvmord jo. Ja. Så. Det kunne det godt drive et menneske ud i, fordi du er helt op for højeste instans i et land for at vide, at du er forkert, og du er syndig, det er udenfor. Og det er jo forfærdeligt. Yes. Ja. Har du flere spørgsmål? Altså, jeg tror, vi kom igennem det, vi sådan lige skulle. Ellers kan I lige sende en mail, hvis der er noget, I ikke forstår af det, jeg sidder og blabber rundt med.